Det er okay. Ja, du kommer ikke med. Nej, det skal jeg heller ikke. Nej. Jeg har bare fået lov at være. Så jeg starter Grebe, så starter vi, tænker jeg. Det er du skal bare starte nu. Okay. Nå, men skal jeg sige velkommen, eller vil du sige velkommen? Ja. Men jeg vil først og fremmest gerne sige tusind tak, fordi I er kommet her søndag formiddag og i vores vinterferie. Jeg ved godt, det er 2 store udfordringer for unge mennesker, men det er dejligt, at I er kommet, og jeg er glad for, at I ville snakke med os. Og det her initiativ har vi jo taget for at komme i dialog med jer, for at finde ud af, hvad kan vi som politikere her i Albertslund gøre og arbejde for at ligesom imødekomme nogle af de udfordringer, som I måtte gå rundt med. Vi kan godt have nogle idéer, men det er ikke sikkert, at de idéer det er også det, I tænker. Så jeg håber, I vil tage et glas cola og noget kage, og så lad os prøve bare tale stille og roligt. Og Sten, vil du starte lidt omkring, hvor vi er i dag, og hvad du tænker? De emner, vi har fået udvalget. Ja, det vil jeg gerne se noget om. Tak, så vi får lige vores mesterkort. Undskyld. Undskyld. Ja, det må godt nok være dræn. Ja, velkommen til. Jeg er borgmester i Albertslund Kommune. Og vi har jo, da vi snakker om at lave det her initiativ her, så talte vi virkelig om, hvad vil unge egentlig tale om i dag. Og det tænkte vi, det er nok mest oplagt at tale med unge om, hvad unge vil tale om i dag, jeg synes er vigtigt. Og når vi så er i gang med det her nu, så laver det i dag, så er det så også, det kan vi bare afsløre, det er jo fordi, der er kommunalvalg her til efteråret blandt andet. Og det vil sige, der synes vi, at det er vigtigt også, at I er på dagsordenen. Så hvis vi skulle sige lidt om, hvad vi talt om i dag, så et af de temaer, som vi havde sådan på programmet i første omgang, det handler om børn og unges trivsel. Og det er sådan, man taler rigtig meget om børn og unges trivsel i dag. Først og fremmest om, at den bliver værre. Og der var regeringen nedsatte tilbage i 2023 en trivselskommission. Og faktisk så er det sådan, at vi er lidt på forkant. Forstået på den måde, på tirsdag kom trivselskommissionen med sine anbefalinger til, hvad man skal gøre, eller hvad man skal gøre, når man skal og hvis man bare ser på kurven her, så kan man så se, at der er kommune. Det er andelen af unge, som giver udtryk for, at det mistrives på en eller anden måde. Det der med mistrives, hvad er det så? Betyder det, at man har det skidt derhjemme, at man ikke trives i skolen, at man mangler et job, man ikke har nogen venner, og man ikke har nogen kammerater. Og det, som trivselskommissionen kommer til at sige noget om, blandt andet, det er de her forskellige faktorer, som spiller ind, når vi taler om, hvad er det, der gør forskellen. Det ene, det er omgivelserne, som er bredstand, skole, institutioner, det er familie og fællesskaber, altså man sammen med nogle gode venner, har man kammerater, er man aktiv i fritidslivet, altså man er aktiv i en forening, spiller man musik, whatever. Det er man i gang med en uddannelse, eller har man et job. Og så er der så også noget, der hedder gener. Så er der så det i så er der så det, der er, så er vi jo enkelte individer, så vi er alle sammen påvirket af det her på den ene eller anden måde. Jeg har så hørt formanden for trivselskommissionen i dag, faktisk, at han har løftet lidt af sløret for, hvad de kommer til at sige noget om på tirsdag. Og noget af det, de siger noget om, det er, at det, der er lidt vigtigt, det er, hvordan forældre definerer forældrerollen. Altså, hvilken relation har man som forældre til sine børn? Hvor meget er man over, kan man sige det? Altså, hvor meget monitorerer man børnene? Hvor meget får børnene mulighed for ligesom at være på
fri fod, og så må sige, være børn og unge, være deres eget univers, være sammen med andre, uden at der er voksne, der blander sig for meget. Og der er budskab for kommissionen, at det er nok, det sidste er der nok for lidt af i virkeligheden. Altså at børn og unge er for lidt på egen godtgørelse. Og nu er Marie her, som jo leder ungdomsskolen, altså noget, det du er for, det vil sige, der også vi har der også ungdomsråd i Albertslund Kommune, og lige præcis det ungdomsråd, det handler også om at sige til unge, her er unge, sig hvad I mener, gør noget, gør en forskel, og derfor så har vi skabt en ramme, der hedder et ungdomsråd. Så noget af det, der kan være med til at gøre forskellen. Så, altså egentlig så havde jeg så tænkt, så kunne vi jo så snakke om, hvad synes I er vigtigt for, at børn og unge trives, og hvis I skulle bestemme, hvad skulle vi så som kommune gå i gang med, udover det vi allerede gør. Så. Og også hvad I synes om det. Nå ja. Synes I selv, altså jeres trivsel. Kan I genkende noget af det der? Det var et svært spørgsmål. Nu vender jeg lige derovre. Er der noget, I kan genkende? Tænker I det der med, altså jeg tænker det der med, hvor I snakker om monitere jer, hvor forældrene er ligesom over jer for meget. Synes I, at de er meget over jer, eller har I masser af frihed? Jeg har. Så I synes ikke, det er noget problem, eller? Ikke nej. Men kender I veninder eller venner, som har det svært? Ja. Og er det tit det der med, at forældrene de har fået stramme rammer omkring det? Og hvad synes I, man kan gøre som kommune? Kan man sådan gå ind og gøre noget? Kan man snakke med de der forældre? Eller altså, jeg jeg får forældrene til at føle sig mere trygge. Ja, det var et godt bud. Ja. Hvad tænker du, der skal til for, at man gør det? Nej. Er det fordi forældrene tænker, hvis de går for meget ude, jamen, de ved ikke, hvor de er henne, for eksempel, der kan ske være sådan eller sådan noget. Eller de ser måske, der er dem der står og drikker nede på hjørnet, for eksempel. Eller, er det sådan nogle ting, du tænker, hvor det er, de kan føle sig utrygge? Og så kan man måske have noget, det kan man gøre der. Måske snakke med dem for at fortælle dem, at det er i virkeligheden med så mange, hvor der er utryghed. Det er nogle af de der initiativer, vi har med de her, de der frivillige for eksempel, der går rundt og, natteravnene for eksempel har de. Eller er der andre ting, man kan gøre? Altså jeg tror noget af det, vi har valgt at gøre fra politisk hold, har været punkt 1 at sige, at vi vil gerne have nogle gode klubber i byen. Altså så ungdomsklubben for eksempel, den er åben for alle. Så alle unge, der kan man komme og gå, altså i de der forskellige, i de forskellige klubber i byen. Så har vi så også valgt at sige, at vi også gerne vil bruge vores penge på folkeskolen. Det er jo sådan meget generelt ting at sige, men når vi bruger relativt mange penge på folkeskolen, så hænger det også sammen med, at vi gerne vil have, at der er lærere, pædagoger, som jo kan tage hånd om børn og unge, og som børn og unge føler sig trygge ved at henvende sig til. Vi har ungdomsskolen, som også handler rigtig meget om at skabe nogle rammer, hvor børn og unge kan finde sig til rette. Jeg tror, det der er vigtigt, det er ligesom at acceptere og forstå, at når man er voksen, om man så må sige, det er, at børn og unge, altså der er ikke noget entydigt svar på, hvad der er det rigtige for den enkelte unge eller for det enkelte barn. Det kommer med stor forskellighed. Og derfor så er det vigtigt, at der er sådan mange kanaler til, at man kan og måske også den her information ud. Det er nok også mange, altså det kan godt være, du ved det, jeg ved det, vi voksne ved det. Men den her information ud til forældrene også. Mange af de, i hvert fald de forældre, der føler sig trygge, eller de forældre, der prøver at være meget overvåget meget sit unge. Men det kan også godt være det her med, hvis vi kan få dem til at føle sig mere trygge, at der er de her muligheder.
at der er nogle pædagoger til stede, der er lærere til stede, der er nogen til at tage fat og støtte de unge, når det er, at de står der et eller andet, og har en eller anden ting, de gerne vil tale med en voksen om. Så det er vel også den der information, tænker jeg. Bestemt. Så det er der, men det er måske information til dem, der mangler. Det kan man, altså det tror jeg givet, man kan dyrke og gøre mere ud af. Gøre mere ud af den del af det. Så at, altså I ved jo godt, der er, altså jeg tænker, ungdomsskolen er jo meget brugt. Og er det også sådan med jeres veninder og venner og sådan noget, er de også meget sådan, bruger de meget flittigt ungdomsskolen, og er der nogle begrænsninger på det eller hvad? Eller må alle, eller kan alle bruge det, uden at de tænker, at det kan være svært, hvis der sker et eller andet med mit barn derovre. Er det sådan, man tænker? Altså, jeg tror, der er mange, der er en del af ungdomsskolen. Der er det der voksne mennesker, som de føler sig også er med. og de ved også godt, ja. Det er også mit indtryk i, og ungdomsskole er også mange sådan nogle sociale arrangementer, hvor mit indtryk er, at alle I, altså ret mange, der deltager i det, og I laver også, I tager også ud af, altså Tyskland og Sverige og forskellige ture, hvor det er også mit indtryk er, at de er meget populære. Og er det fordi, at forældrene ved, at der er trygge, I er i trygge hænder? Ja. Så det er måske noget af det, vi skal have skabt også de andre steder. Hvad tænker du, Anne-Marie? Altså, hvad er din oplevelse af unge i Albertslund? Har de sådan, finder de nogle kanaler, der kommer ind på hjælpemidler? Jamen, det tror jeg også, de gør. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt, at forældrene føler sig trygge. Altså, jeg kan se, jeg har været der en del år, og jeg kan se, at der er flere forældre, der kontakter os, og de er altid velkomne. Vi gør så også det, at hvis man er med til ungdomsskolen, og man ikke dukker op, så ringer vi hjem. Det giver en tryghed for forældrene, fordi de kan være sikre på, at den unge er der. Og de kommer også nogle gange, der er forældre, der kommer forbi, og det er de velkommen til, fordi det skal være trygt og et rart miljø. Og vi har inviteret forældre ind omkring aktiekurser her sidste år, som noget nyt, for ligesom at sige, at man kunne også gøre det sammen med forældre. Og der har egentlig været en succes. Vi har en ung lokal aktieanalytiker. Han bor ikke mere, men han har gået på ungdomsskolen. Og han har holdt de der kurser 4 gange i september, og der har der været forældre med. Så forældre er mere interesserede, og det kan man tolke på flere måder. Om det er fordi man er mere på og mere efter, eller fordi man er mere interesseret. Jeg vælger at se det som en interesse. Der er også flere og flere unge, som kan være der om aftenen og bliver hentet af forældrene. Og det synes jeg faktisk er en god ting. Ikke fordi jeg tænker, at det er farligt at cykle hjem på nogen som helst måde. Vi ligger lige midt i byen, ikke? Men det er jo også fint, at der er nogle forældre, der starter bilen og kører og henter. Det er trygheden, at føles man ad. Så det tror jeg, at I har ret i. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Ja. Jamen så, altså, som man siger, der er nogle balancer, når vi taler om det her, ikke? Altså, fordi når Servicekommissionen så på tirsdag siger, at forældrene skal trække sig lidt tilbage, de skal måske være knap så meget til stede i deres børn og deres unges liv der, så handler det i virkeligheden om, at det kan man godt være, men man kan være det på en god måde, så man er sammen om noget, for eksempel. Ja, det synes jeg også, altså, vi kan arbejde videre på. Ja. Rigtig god pointe, Pia. Ja, det synes jeg. Og det er faktisk rigtig rart at høre det fra jer. Altså vi kan gå rundt og gisne og tænke, jamen der er så meget, og selvfølgelig er der trygt, men hvis det er, de føler, eller forældrene ikke føler, at der er den tryghed, jamen så er det fordi, så skal der jo gøres noget for, at de kan føle den tryghed. Og jeg synes, det er rigtig godt. Jeg var ikke klar over det der med, at I også giver besked. Hvis det er, at man har meldt sig, og det er nogen ikke dukker op, det er jo totalt tryghedsskabende. Også for mig som forældre. Det synes jeg. Og så er vi godt klar over, at dem, der måske har svært ved at få lov at komme på ungdomsskole, der skal det bare kunne gå i den enkelte gang, så kommer det til at skade ungdomsskolen rigtig meget. Det kommer til at skade de unge, som måske har allermest brug for det. Så det er det der værd. Nogle gange synes de, det er irriterende, men vi prøver at forklare dem det, og så kan de egentlig også godt forstå det. Ja. Men I er så også gode til at omfavne eller inddrage forældrene og ligesom sige, okay, det er ikke, altså, så ligesom at sige noget om en forståelse for det. Ja, må gerne komme. Hver sæson vi starter, så kommer der altid nogle forældre, der kigger.
Og det gør de et par gange, så ser vi dem så er I lidt mere, men det er fint, at de gerne vil se, hvad er det for et sted. Men er det så, har I sådan noget, ligesom jeg tænker, at gymnasierne, de har, når de unge skal starte som åben aften eller andet, har I også det? Ja, vi har 2 dage i august måned, hvor vi har sommerfestival, og der prøver vi at lukke dørene op for hele byen, og ligesom sige alle velkommen, ikke? Ja. Der er lærerne til stede, som skal undervise i de forskellige fag, og der er noget diskotek og nogle arbejde i værksteder og sådan noget. Men det er jo netop for ligesom at sige, nu er vi tilbage efter sommerferien, og alle velkommen til at komme til det. Og så tænker jeg, at det næste spørgsmål, jeg kommer til at tænke på, at kunne det også godt være med de der udbud, der er på ungdomsskolen. Synes I, der er sådan det, der skal være, eller savner I noget, eller er der plads til alle slags aktiviteter, tilbud dernede? Altså, eller synes I, der ligesom skulle være noget mere et eller andet, hvor I savner noget mere kreativt for eksempel, eller noget mere, hvor man får bevægelse, eller noget mere andet? Altså, nu tænker jeg jo bare højt, fordi jeg er forældre, så tænker jeg jo, hvad tænker I som unge mennesker? Er der noget, hvor I tænker? Det er jo nok mest jer to, der bruger tilbudene nu, ikke? Ja, altså jeg vil det der ungdomsskolen. Hvad siger du? Ja, det er det der ungdomsskolen. Det er du ikke. Og hvad er årsagen til det? Bare at nu er jeg også så jeg har brug for at få skole. Men du har brugt det tidligere? Det skal fortsætte. Ja. Og dengang synes du, det var fint? Der var ikke noget, hvor du tænkte, der kunne være rigtig fedt, hvis der var mere et eller andet. Noget mere sproglige eller akademisk, altså ting. Hvad med sådan noget som lektier, hjælp til lektier for eksempel, kunne det også være? Ja. Er der brug for sådan noget der? Eller er der nok? Altså, de har jo mange muligheder. Sådan, forskellige muligheder. Også de giver jo også lektier til dem. Ja, så det er der. Nej, det var fedt at høre. Det var dejligt at høre, at der er Men må I bare ikke udvikle tilbudene sammen med dem, der går dernede? Jo, det gør vi. Og det gør vi med bestyrelsen, men også med de unge. Og lærerne tager med. Vi har jo også nogle lærere, som er ude på folkeskolen, og tager det med ude på folkeskolen. Så vi vil gerne høre så meget som muligt, ikke? Altså med idéer og tanker. Det er måske også noget af det, der vender mere og mere an hos os. Det er, at der er nogen, der henvender sig, fordi de gerne vil en tur til Sverige, for eksempel. Eller de henvender sig, fordi de gerne vil på en hyttetur. Og man kan sige, det er måske også den måde, jeg tror, I sagde meget rigtigt i starten, at hvis de ikke kommer, så må vi komme til dem. Og det er jo lidt den samme måde, kan man sige, at det er måske svært at finde nogle unge, som er meget målrettet rent politisk, men det er ikke så svært at finde nogle unge, som gerne vil deltage, og som gerne vil nogle ting sammen. Og det er nok noget af det, vi har lavet meget af de sidste par år. Der kommer nogen og siger, at vi vil rigtig gerne det og det. Og så siger jeg, hvis der er 8-10 andre, der vil det, så kan vi gøre det. Ikke? Der kommer også et par her i vinterferien, men de var kun 3, og de vil gerne til thai-boksning til 800 kroner billetten. Og der må vi så sige nej. Nogle gange kan man ligesom sige, det kan vi ikke. Men ellers så imødekommer vi jo alle de der forslag, der måtte komme. Ja, fordi jeg ved, at de der ture er ret populære. De er ret hurtigt bygget op, som I laver de der ud af huset forskellige steder. Og det mit indtryk er, at det er noget, I er glade for. Men det er meget på basis, at der er nogle unge, der kommer og foreslår og er med til at sætte i gang. Okay. Ja, og også med til at lave budgetter. Vi havde nogen, der var i Lalandia, og de lavede budgettet. Og var meget sådan, altså, det er jo en spændende dialog med de unge, de siger, at vi kan godt se, det er dyrt. Vi betaler maden, hvis I betaler, at der tager en voksen med, og betaler hytten, så gør vi det på den måde. Og det var nogle 10. klasser gymnasieelever. Og ved de unge godt, at der er den mulighed? Ja. Vidste de også godt, at der er den mulighed, at man godt kan gå ind, og hvis der er noget, I tænker, at I har en god idé, så kan I få komme ind. Vidste de godt det? Nej, det vidste jeg ikke. Nå, men igen, det der med, det er også måske også noget, der skal dialog. Altså, jeg var ikke klar over det, men det er jo også noget, der vil være rigtig godt at have en dialog omkring, og måske noget information ud omkring det. Ja. Hvad tænker du? Jeg synes, at det er vigtigt at ligesom runde af her, og så sige, altså
gør rigtig meget. Der er mange muligheder i Albertslund. Der er noget, der tyder på, at vi måske skal blive lidt bedre til at kommunikere tilbudene, fortælle om tilbudene, når det lå bredere ud, end vi gør i dag. Og så tror jeg også, det er vigtigt det der med at anerkende, at det ikke er ét tilbud, det er mange forskellige tilbud, fordi at unge kommer med mange forskellige udfordringer og løsrum, som man gerne vil. Og det skal vi virkelig også kunne honorere i det her tilbud. Og jeg synes jo, det er jo fænomenalt, at man har en ungdomsskole, hvor man kan komme med en idé, og så kan... Altså, jeg blev også imponeret over. Altså, 2 ting, jeg synes, der er vigtigt, og hvis jeg lige må sige her, 2 ting, jeg synes, der er rigtig vigtigt, det er det der med. Det ene er, hvis man som forældre har brug for at få noget mere viden og få noget mere tryghed, så kan du bare komme derhen til enhver tid, hvor dørene står åbne. Og de har også de her årlige, hvor man kan komme ind, sådan et åbent hus, hvor man kan komme ind og se, hvad er det for et hus, hvad er det for en aktivitet, at møde alle lærerne. Og så synes jeg, nummer 3 ting, det her med, at har man en idé, kom med det, और kan de sagtens arrangere det. यानी कि उर्दू में मैं अगर बताऊं तो ये है कि हमारा जो यूथ का यहाँ पे जो उम्तम स्कूल है उसमें ये पॉसिबिलिटी है कि हर पेरेंट जो है किसी टाइम पे भी अगर उनको ज़रूरत है कि वो सोचते हैं कि हाँ मैं अपने बच्चे को शाम के टाइम लेट नाइट तक 8-9 बजे तक मैंने बच्चे को भेजना है तो मुझे थोड़ा सा भी है कि ये कौन सी जगह क्या उधर बात हो रही है क्या हो रहा है तो आप जाकर विजिट कर सकते हैं उसको मिलें टीचर्स को मिलें फैसिलिटीज़ देखें और दूसरी बात ये है कि वहाँ की जो टीचर्स हैं अगर आपने नाम लिखाया हुआ है और बच्चा किसी वजह से नहीं आता तो वो पेरेंट्स को फ़ोन भी करते हैं उनको बताते हैं कि बच्चा क्यों नहीं आया क्या वजह है तो और ये है कि अगर कोई भी आपके पास एक्टिविटी या बाहरी टूर काफ़ी लगाते हैं बाहर ये ह्यूडरचुअल जाते हैं स्वीडन लेके जाते हैं तो ये सारी जो एक्टिविटीज़ होती हैं ये जो स्टूडेंट्स होते हैं बच्चे हैं वो टीचर्स के साथ मिल के इसको अरेंज करते हैं आप आइडिया लेके आएँ तो वो सारा आपके साथ मिल के तो वो अरेंज करते हैं तो मेरे ख्याल में ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है लेकिन बच्चों ने ये भी बताया कि ये इन्फॉर्मेशन उनके पास है नहीं तो हम किस तरह से किस तरीके से अपने वालिदैन को मुतमिन कर सकते हैं कि ये यहाँ एल्बस्टोन में फैसिलिटीज़ हैं और ये है कि ये बच्चों को आप बिना किसी डर से खौफ के इनको भेज सकते हैं Og så kan vi jo for at runde af her, sige at vi den 6. marts, så har vi en stor konference på Albertslund Bibliotek, som handler om Albertslund mod unges ensomhed. Der kan man komme med til at diskutere, man kan også få yderligere viden, oplysning og så videre, og det vil være rigtig, rigtig godt, hvis man tilmelder sig i løbet af morgen, så vi har et overblik over, hvor mange der kommer til. Men der vil blandt andet være noget, der vil blandt andet være oplæg, og der vil være teater, som går ombord i nogle af de her problemstillinger her, som gør, at man så også bliver inviteret til sit besøg med at komme med gode idéer. यानी कि यहाँ पे जो कहते चलें कि यहाँ 6 मार्च को एल्बस्टोन कम्यून में सबको इनवाइट किया जा रहा है कि यहाँ पे जो बच्चों का जो यहाँ पे यूथ के लिए जो है जो भी जो कमेटी है उसने जो है वो अरेंजमेंट रखा हुआ है कि बच्चों की जो बच्चे अकेलापन महसूस करते हैं अकेले रहते हैं या जैसे ऑनलाइन रहते हैं अकेले अपन क्या होता है किस तरीके से हम उस मसले को हल कर सकते हैं तो वहाँ पे काफ़ी इन्फॉर्मेशन है तो आप उसमें जो ये पूरे एल्बस्टोन के लिए है तो आप आएँ आके सुने और इसमें ज़रूर अपना जो है शमूलियत करें और ये कि 24 फरवरी जो है वो लास्ट थी डेडलाइन लेकिन फिर भी आप उनको उनसे बात करें क्योंकि ये 24 का मतलब इसलिए कि वो देखना चाहते हैं कितने लोग आ रहे हैं लेकिन अगर आपको फिर भी अगर आपको नाम नहीं लिखा है लेकिन फिर भी ज़रूर आएँ आप लोग Så den 6. marts kl. 17 kom endelig i Albertslund på biblioteket. Vi godt blande ind. Ja. Vi godt sige nogle ting. Ja, selvfølgelig. Ja. Som forældre, som ung mand, jeg kommer i Danmark i 70'erne. Lovgivning i Danmark, det var ligesom, jeg vil give en bemærkning. Min mor spurgte, du kom fra England til Danmark. Hvad er forskel i Danmark end i England? Så siger jeg til min mor på telefonen. Jeg siger, jeg mærkte, at jeg kom hjem til min mor. Sådan er i Danmark. Loven var meget bedre. Kommunfolk, de var meget hjælpsomme, ligesom en barn kommer hjem, og så fortæller til mor, hvad er problem. I dag, vores barn er kommet i 2 forskellige lejre. En af vores hjemkultur, og en anden af vores skolekultur. Problemet der ligger lige i midten, hvor barn kan ikke finde ud af det.
hvor holder de? Vores barn, de spørger os, hvorfor loven bliver så streng i Danmark? Hvorfor vi kan ikke være ligesom en almindelig dansk dreng, der er født i Danmark, og de er født også i Danmark. Så jeg tror nok, det er problemer, der ligger i loven end forældrene. De kører i god retning, hvis de går og samler alle forældrene en gang eller 2 gange om måneden, og så fortæller dem om, hvad er ny lovgivning i Danmark, og hvordan de har ret til bo i deres egen kommune. Fordi sagsbehandlere, det er forskel. Og loven i, especially Albertslund Kommune, hvor jeg selv bor, mine barn er opvokset i Danmark, og de alle sammen har PhD og højere lærer og alt den der. Og der er mange vores barn, de er sådan. Kun muligvis 0,1% det er udsat barn. Det er ikke en eneste barn, der er født kriminel. Nej, det tror jeg ikke. Vi lever dem, vi samfund, vi lever dem. Vi har i vores familie som udlænding, jeg snakker som pakistanske baggrund. Vi har masser af domestic problemer. Vi skændes hjem på telefon i Pakistan, her med venner, alt den der. Vores barn, der sidder lige siden med os, og de lytter alt. Så de har en fred. Hvis vi vil gerne have en god borgerne i Danmark, vi er voksne. Nu er jeg selv, vi er 16 i marts, vi er 75 år. Jeg synes, som en politiker, også som journalist, jeg synes, vi skal samle op, og vi skal hjælpe vores børn med netkriminalitet, der foregår i Albertslund. Ja, tak for det. Det synes jeg, er en meget fin udgang og meget fin intention. Altså, jeg tror, man skal... jeg tror, når jeg sådan ser på Albertslund, altså, så bliver jeg jo sådan virkelig rigtig stolt af Albertslund, fordi jeg synes faktisk, at på rigtig mange områder, så har vi en dejlig by, og vi har også rigtig mange borgere, som uanset etnisk herkomst er rigtig glade for at være borgere i Albertslund. Og jeg synes faktisk sådan på den høje klinge der, så fungerer integrationen i Albertslund rigtig godt. Og vi har jo rigtig mange familier, du er selv kommet til i 60'erne og 70'erne, som stadigvæk er her, er blevet boende og blevet en del af Albertslund. Dine børn er blevet en del af Albertslund, eller i hvert fald starten, det kommer børnebørn, det er også en del af Albertslund og af Danmark. Så en gang imellem sådan en stor politisk debat, der savner jeg virkelig sådan meget en anerkendelse af, at der er rigtig meget, der lykkes rigtig godt, når vi taler integration i både i Albertslund og i Danmark. Ja, skal vi gå videre til næste tema? Vi siger mod på det. Skal vi tage et tema mere? Så skal jeg nok få fri bag. Ja, og inden de får afsluttet, så skal jeg i hvert fald lige høre lidt omkring, hvordan vi kommer til at vores næste café, hvordan vi kan gøre det. Ja. Altså, det vi har, Sanna, jeg har talt om forberedelsen, det er, hvis man skal pege på et problem, vi har i Albertslund, så er det, at der er, når man kigger på foreningslivet, børn og unges deltagelse i foreningslivet i Albertslund, så ligger vi i bunden, når vi sammenligner med alle andre kommuner. Altså, det er virkelig skidt, om man så at sige. Og det er på trods af, at vi jo har rigtig mange foreninger, vi har også rigtig mange foreninger målrettet børn og unge, eller til børn og unge. Det vi kan se, det er, når vi gør en særlig indsats, så kan det hjælpe. Altså vi har det projekt, der hedder Get to Sport, som er et projekt mellem os og Danmarks Idrætsforbund, hvor man går målrettet arbejder med klubber for at få flere unge til at melde sig ind i klubberne. Det er så sagens natur, primært på idrætsområdet. Der kan vi se, at de 4 foreninger, som de arbejder med, der er faktisk lykkes at forøge medlemstilgangen ganske betragteligt. Så har vi så i forbindelse med budgettet her for 2025, der har vi besluttet os for at ansætte en fritids- og idrætskonsulent, som skal være med til at styrke mulighederne for, at foreningerne kan række ud til børn og unge. Og der er nok sådan en overordnet diskussion om, er der sådan nogle problemfelter, som i særlig grad spiller ind. Altså, det kan jo også være sådan noget med, hvordan er det egentlig, man får sit liv som ung ud i dag? Altså,
synes man, altså, er det interessant det der med at gå ned i en forening, eller en del af en forening sammen med andre, eller skaber man nogle andre fællesskaber med unge, som er på gode voksne, ikke nødvendigvis ved noget om, men som der også skal være plads til. Så det er virkelig det, der er spørgsmålet her. Altså, foreningslivet, det er sports, gymnastik, svømning, fodbold, badminton, hvad nu? Og der er masser af tilbud, rigtig meget. Og hvad jeg tænker I, hvad skal der til for, at man deltager i det? Nu drejer jeg i kameraet lidt. I kan lige tænke jer og lige... Hvad tænker I? Altså, lad os starte, har I gået til noget, begge to? Ja, altså, og alle tre, jeg tror, som barn, altså når man er et barn, så går man til rigtig mange af det, fordi det er hyggeligt, men får også rigtig mange nye venner og sådan noget der, ved at gå til sådan nogle her sport. Men når man begynder at komme de ældre, og så er der mere fokuseret på skole og sådan noget, så droger man de her aktiviteter. For eksempel, jeg har altid gået til sport, men så her, du ved, i 9. klasse, så skulle jeg fokusere på skole, og jeg tænkte, at jeg orker heller ikke det der sport mere, så drog jeg det. Og det er en tendens, der er rigtig mange altså veninder og klassekammerater, der har det sådan. Og hvad med dig? Har du det også sådan? Og hvad synes du? Hvad har din erfaring været? Nu er du jo lidt ældre end dem, men stadig ung. Hvordan er det så? Kommer man tilbage til det igen, eller er det fordi man bliver ved med at ikke... Okay. Det er det samme, når man kommer til sådan, så går i skole som andre steder. Jeg gik til fodbold meget derude. Men det står jo også. Og det er kun den der sådan, der gør det til fodbold, for sådan fodbold meget seriøst, der forbi at spille fodbold. De andre, det stopper stille og roligt, når man kommer til sig. Så tror bare, når man bliver ældre, så er fokus bare. Ja, ældre er det sådan 17, 16, 18, 19 år, eller hvad er ældre? Ja, jeg bliver også i gymnasiet, som jeg siger. Ja, okay. Ja, 16 år. 15-16 år. Ja, der er ikke gymnasiet, så der er ikke nogen baner. Jeg tror, det vi kan se, det er, at unge, som altså lige præcis, når man forlader folkeskolen, det er de der 16-17 år der, og man måske har været holdleder eller været træner, sådan en mindre hold i en idrætsforening der, altså så stopper man, altså fordi man starter på en uddannelse, man starter erhvervsuddannelse, man starter i gymnasiet der, og så er der pludselig rigtig tid til det der med at være leder. Og så tror jeg, at i heldigste fald, hvis vi ser på det ud fra et foreningsperspektiv, så de unge bliver forældre på et tidspunkt der, og får børn selv, som skal ind i foreningen. Jamen, så vender man så tilbage i foreningen, og så bliver man måske holdleder, og så bliver man idrætsleder, og så bliver man måske hængende. Især kan man sige de foreninger, hvor der er en god kultur omkring dem, der er ledere, dem, der er holdledere og træner. Altså hvis vi ser på sådan en forening som AF Gymnastik for eksempel, så har de sådan en rigtig, sådan meget, det var mit indtryk, så meget fasttømret gruppe af instruktører og trænere og holdledere, som driver foreningen. Ja, og jeg tænker også, at der er jo også rigtig mange, når de bliver færdige, tror jeg også, når de bliver færdige med deres uddannelse. Det er jo ikke nødvendigt, fordi de får børn, men også når de bliver færdige med deres uddannelse, så begynder de at have interesse for sport igen. Begynder måske noget, hvad hedder det, sådan noget fodbold, old school, nej ikke old, i hvert fald måske noget fodbold, eller noget, jeg ved det også, altså du går da også til noget, altså, hvor man begynder at træne igen, men det er måske fordi man lige har kommet over den her skoletid, eller gymnasietiden og uddannelse, og begynder måske der jeg skal til at være voksen, ikke? Og skal måske til at stifte sin egen familie. Det ændrer bare ikke ved det, selvom nu det ændrer så bare ikke ved det grundlæggende, grundlæggende jagttagelsen, at der er forholdsvis færre børn og unge i Albertslund, som er medlemmer af en deltager i en forening, end når man sammenligner med langt hovedparten. Og hvad ligger, ved man det, hvad tænker I? Hvorfor, altså, Lektier. Er det lektier? Måske. Er der meget mere fokus på lektier? Men kan det også være forældrene, som ikke ved, at de her tilbud findes?
Det kunne også godt være. Hvad? Det kunne godt være. Det kunne godt være, Mange ja. forældre ikke kan også. Og kan det også være, jeg tænker også, nu tænker jeg jo lidt højt, kan det også være sådan noget med, altså alle forældre, man har en travl hver dag, og man har flere børn, og det ene og det andet og det tredje, så tænker man, har man overskud til at køre den til fodbold, den ene skal til fodbold, den anden skal til badminton. Altså alt det her, det er bare meget, meget tidskrævende også, fordi det involverer også forældrene lige så meget, når det er, at børn skal gå til noget fritidsaktivitet. Ja. Men jeg tror, der ligger meget i det der med, at hvad er traditionen i familien, ikke? Mm. Altså, jeg kommer for eksempel fra en familie, hvor der ikke, altså mine forældre var ikke engageret i nogen foreninger, så vi overhovedet ikke, altså, og det så vi 3 børn, som stort set heller ikke blev det, da vi voksede op der tilbage i 60'erne, hvorimod min ekskone, som så mine børns mor kom fra, hun voksede op i Albertslund, og fra midten af 60'erne, og hendes familie var så meget stærkt foreningsdeltagelse. Derfor så blev det også helt naturligt for mine børn at gå til idræt, gå til gymnastik og gå til fodbold og så videre, som de har haft rigtig stor glæde af, mens de voksede op, også efter de er blevet voksne. Så der er jo noget med historikken og den. Men måske også noget kulturelt, også hvis man skal tage til minoritetsdanskerne med, så tænker jeg også, at der er rigtig meget kulturelt i det. Fordi der er ikke kulturelt, er jo ikke så meget fokus på det her med fritidsinteresser. Og vigtigheden af, at børn og unge er aktive i deres fritid, og til at udvikle deres krop og deres hjerne og sådan nogle ting, det viser jo forskning, viser jo, det er så vigtigt. Og der tænker jeg, der er måske også noget behov for noget mere information til de forældre. Det kunne jeg forestille mig. Altså, hvor det er, at hvis jeg selv som forældre, jeg har haft fokus på det, men det er ikke, der er rigtig mange forældre, der ikke tænker noget, men hvis vi har tid, så gør vi det. Men det er ikke prioriteret, fordi man har så mange andre ting. Nu må se, at der kommer nogle anbefalinger i Trivselskommissionen her på tirsdag lige præcis på det her område også. Fordi altså, et af forældrene og kommunikationen til forældrene, men altså i sidste instans så handler det om børn og unge, der synes, det er skægt og interessant. Fordi ellers deltager vi ikke på mig, ikke? Altså så pjekker det jo fra det, tænker jeg. Jamen igen det der med, jeg ved i hvert fald nogle i boligområderne, der har der været de her initiativer. Og det har bare været sommerferien, og der er rigtig mange, der er ude at rejse i sommerferien, men der har været initiativer, hvor de er kommet ned og prøvet noget forskelligt, og så se om det er noget, de synes om. Noget af det, tænker jeg, har været et godt initiativ. Og så hvis jeg lige må sige noget, økonomisk, så ved jeg også, og jeg ved måske det er sidespor, men det er også lige så vigtigt, fordi der er nogen, der synes, at det økonomisk kan være belastet, hvis man har mange børn, og man har en stram økonomi, eller hvis man er alene mor. Jamen, så kan man jo søge om kontingent, hjælp til kontingent. Og det er også gennem det der Gældssport, de har det her. Ja. Hvor det er, du kan... Ja, så vi har kommunen sat penge af til, at man kan få støtte. Så det du gør, det er, at du søger om det. Du finder ud af med dit barn, hvilken sportsaktivitet skal de gå til. Og så sammen med den her aktivitetsleder, som det er, hvis det er fodbold for eksempel, så hjælper de med at søge ind på det her kontingent. Og det er ikke kun kontingent, det kan også være til nogle nye fotballstøvler, det kan være fotballudstyr, du skal bruge for at kunne føre det her. यानी कि उर्दू में जो बताते चलो ये है कि दूसरों कामों में अगर आपके बच्चे ने किसी भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में हिस्सा लेना है और आप समझते हैं कि नहीं फाइनेंशियल तो हमारे घर का जो इतना है टाइट चल रहा है कि हम नहीं अफोर्ड कर सकते, उसमें ये है कि आप जो किड टू स्पोर्ट जो है उनके थ्रू जो है कमून ने पैसे रख डाले हुए हैं कि ये जितने बच्चे हैं, क्योंकि हम इतना ज़रूरत है कि हम चाहते हैं कि हर बच्चा एक्टिविटी करे, तो वो पैसे हैं जिसमें वो अप्लाई कर सकते हैं, कॉन्टिकेंट के लिए भी कर सकते हैं, प्लस उसके जो भी स्पोर्ट्स के कपड़े चाहिए या आपको कोई जूते चाहिए या स्विमिंग है तो उसके लिए जो चीज़ें चाहिए उसके लिए भी पैसे देती हैं। और ये आपकी माँ बाप की इनकम के पे डिपेंड नहीं होता, ये आपने जो भी स्पोर्ट्स आपने लेनी है वो आप चूज करें और वो जो है वो आपकी हेल्प करते हैं। तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें मुझे लगता है हर माँ बाप को चाहिए इसको अवेल करने की कोशिश करें। जी रक्साना, आपने बहुत अच्छी बात की। आप जरा बॉब मिस्टर को ये बताएं कि कितने पेरेंट्स जो हैं उनको कम्यून जो है वो लिखती है, और यहाँ की जो प्रॉब्लम्स हैं जिसके ऊपर प्रिया खेस्को ने भी बहुत बड़ा इल्ज़ाम हमारी कम्यून पे लगाया है, वो मैं डैनिश में नहीं बताना चाहता। ये पहले एक प्राइवेट न्यूज़ करे जिसमें हम सब लोग जो जिनको अफारिंग हैं हमें आने दें, हम बात करें कि पुलिस हमारे बच्चों से कैसे हैंडल करती है, कम्यून हमारे बच्चों से कैसे हैंडल करती है। उसके अंदर आप इलेक्ट्रिक लोग भी हों, सारे हों,
तो वहाँ पे पहले डिस्कस करें कि एक प्रोग्राम बनाए, एक आमला तैयार करें, ताकि आने वाले फ्यूचर में हमारे बान जो है उनको जो है प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। अब ये नहीं कि ये दो ज़बानों से बात करें और हमें कुछ के हमारे बच्चे जो डेनिश ज़बान समझते हैं वो इनकी बात को एक्सेप्ट नहीं करते। ये मसला अभी मैं डेनिश में करती हूँ, आप मुझे करेक्ट कर लें, मुझे पूरी समझ आई कि नहीं आई. Det der er en af de udfordringer, som mange unge også oplever ved hjælpestående. Jeg ved ikke, om det kunne lide, men i hvert fald det her, det taler vi om hjælpestående, det er, de kan godt føle sig udsat. Mange unge mennesker, når det er ude og bliver tjekket og stoppet af politiet tid og utid. Og det er de føler sig uden grund, at det bliver stoppet. Og hvad der kan gøres, det er, om vi kan have en dialog med forældrene, med børnene, med de unge omkring, hvorfor er det der, de bliver stoppet så meget, og hvorfor de bliver tjekket unødvendigt. For politiet er efter dem, når de er ude. Ja, jeg tror, det er jo virkelig mest oplagt at tage en dialog med politiet om det. Selv politiet, at det er sådan at det bliver oplevet. Altså, det er min opfattelse. Altså, det er jo rigtigt, når det bliver sagt, at oplevelsen er på den måde, og jeg kan høre, altså, og det er også grunder i noget der. Men det er min oplevelse, at ledelsen af Københavns Vestegns politi er så meget opmærksom på den her problematik, og at det ikke skal være, sådan, at politiet er for alle. Men altså, hvis der er den her problemstilling, så synes jeg, så kan man jo rejse over politiet, tage en dialog med politiet omkring det. Ja, det er nok det efterspørger, det er vi, som der er nogen, der ligesom faciliterer det, den her problematik, og tager i møde med dem. Altså hvis jeg må sige noget her, så er de unge, der kommer til mig, siger også, jamen når jeg kører i en dyr bil, som godt nok mine forældres, når jeg kører i den bil, lige så snart jeg kører i den, så bliver jeg stoppet hver gang. Jeg kender flere unge, der har leaset måske en dyr bil, og til sidst har de faktisk afleveret tilbage, fordi de bliver stoppet hver gang. Hvordan kan det være, at du kører sådan en dyr bil? Og det er der, politiet stopper den. Men hvis til gengæld, hvis de kommer i en gammel Skoda kørende, så bliver det ikke stoppet. Det kan jeg bekræfte. Det bliver man ikke. Det er rigtigt, hvad han siger. Og problemet er det største misforståelse mellem vores barns forældre og os mellem kommunerne. Og kommunerne skal være lidt, fordi vores borgmester, han er ansvarlig for Albertslund Kommune. Og vi har kæmpe stor respekt for ham, han er meget venlig, men det ikke betyder, venlig kan hjælpe vores barn. Vores største problem er det, vores barn, det siger, hvis en ægte dansk, nu jeg har været gift, dansk og pakistansk, jeg har barn med begge to, jeg har, min barn er dansk gift, også tyrkisk, pakistansk, det er helt anderledes. Men problemet ligger, hvor loven behandler, hvordan de kan, de bliver psykisk syge barn. Jeg har set mange unge mennesker, de bliver behandlet så dårligere. Efter de sparker rundt, og så de går, og så mange gange jeg stopper det og siger, Anker, hvorfor vi bliver behandlet, det er din skyld. Det peger på mig, og det siger, det er din skyld. Altså jeg slapper af, og jeg går min egen vej. Men hvis vi snakker først med forældrene, og vi sidder igen, Roxana, jeg har hørt hende, taler meget godt dansk, og taler rigtig godt politik på radioen. Og hvis vi alle som bliver samlet, alle mennesker, og så lave en programmer, hvordan vi kan være enige om, vi skal udløse den problemer, vi har med vores unge mennesker i fremtid i Danmark, så det hjælper. Så de kan sige, vi siger på ansigten, så vi kalder folk på en stor møde, hvor du kan blive alle bliver mellem kan være der, og din byråkreds bliver der, og det kan sætte spørgsmål. Altså vi skal lytte, hvorfor Pia Kjærsgaard har sagt, det dårligste kommune i Danmark, at jeg er det første pakistaner eller udlænding nogensinde har set folketingsudvalg. 4 forskellige udvalg. Det giver mig ondt. Danskerne er ikke sådan. Jeg har lige været på høring i 22.11. i høring sidste år i Folketinget, hvor jeg peger på medierne og også på folketingsmedlemmer. Jeg siger, det er dem, de laver polarisation i Danmark. Det er, folk har ikke
racister i Danmark. Jeg har kørt over 50 år taxa i Danmark, som først indvandrer taxachauffør. Og jeg er glad, det er en eneste person, der er racist i Danmark. Hvis der er nogen racist, så er det mig selv. Fordi jeg kan ikke forklare folk, hvad er det problem. Derfor jeg ønsker, de personer, de skal invitere os, lad os sidde og så snakke sammen, og så vi kan lave en fremtid for vores barn, ligesom det var i 70'erne. Altså det er også, jeg forstår godt, men det er det her, det er igen, vi kommer tilbage til kommunikationen igen, fordi det er igen det her med forældrene, som føler sig også utrygge og ikke hørt og set af fagfolk eller kommunen eller det og altså den der kløft der imellem, ikke? Men jeg synes, det er rigtig gode ting. Ja, gode pointer, som vi kan arbejde videre med. Du kan altid finde os på hjælp. Roxanne kender os godt. De kan ringe os. Vi kan lave frivillig hjælp, og så fortælle dig, hvordan vi kan hjælpe vores udsat barn, og vi kan hjælpe dem med rigtige mål. Fordi også vores kvinder, de fleste, hver eneste gang jeg har gået på møde, de siger, hvor er jeres kvinder hen? Roxanne ved du godt, jeg snakker på samme opgave, hvorfor vores kvinder ikke kom frem. Det er vores barn, det er vores datter, det er vores søster. De skal komme frem og fortælle, de har flertal pakistanske mænd i Danmark. Og de har ingen rettigheder. Det er rettighederne for kvinderne i Albertslund eller i København Kommune, det er 0. Og hvis du går i uddannelse, hvis du går lidt uden for København, alle borgerservice, de behandler på for udlændingen. Alt ser i huset borgerservice. Hvis jeg skal ringe nu til min borgerservice i Albertslund Kommune, der siger de mig, undskyld, vi har ingen tid i morgen. Vi har først tid på onsdag. Kan du godt komme? Det passer ikke. Hvorfor jeg skal hele tiden Næstved? Hvorfor Roxanne skal hele tiden Næstved? Og så giver biometric. Hvornår Albertslund, Ishøj, alle folk, de går herfra, var i uddannelse, Aalborg, Aarhus, det er borgerservice. Det giver dem til altid, de kan komme i deres borgerservice, og de behøver ikke gå til Næstved. Det du tænker på, det er at borgerservice er faktisk, hvis du har nogle specifikke ting, du skal have. Lad os sige MitID. Det er et eksempel. Du har brug for et nyt MitID. Du ringer op til borgerservice, men der er ikke tid. Du kan først få tid om 2 dage. Eller den tid, du kan få, det kan passe måske ikke med din arbejdstid. Jamen, så ringer du rundt til de forskellige kommuner. Og det kan jeg ringe, fordi at jeg er god til dansk. Men hvis du ikke kan det, så har du stadigvæk en udfordring der. Så tit, så det man gør, det er, at man ringer til mange forskellige kommuner for at finde en tid. Fordi MitID, det er bare noget, der skal gøres her nu. Altså, og det er sådan noget, jeg også personligt har oplevet det her. Men du kan ikke bare komme over det. Det er vores unge mennesker, de vil ikke forstå. De er højere uddannet. De er meget, meget dygtige. Det siger for fanden, hvad det er forskel. Hvorfor det er 2 forskellige tunger, de laver. Men de tænker på os, vi gamle mennesker, vi har lavet nogle fejl, hvor det koster dem. Og hvis vi skal rette vores unge mennesker, de stopper den kriminalitet, det jeg vil ikke snakke hvorfor. Men hvis vi kan møde, vi kan forklare borgmester og personer, unge mennesker, de handler om politik i Albertslund. Så vi kan lave ligesom uddannelse kommune er nummer 1 i øjeblikket i hele Danmark. Vi kan også lave Albertslund nummer 1 i hele Danmark. Det tror jeg, men altså det sidste, det er i forhold til uddannelse, det er jeg ret sikker på. Det er, at det bliver Albertslund sådan for alvor her i løbet af 3-4 år, når Next åbner en helt ny uddannelsesinstitution ude i Hersted med der kommer så går 5.000 i løbet af et år derude, så erhvervsuddannelse og lignende. Altså i forhold til de 2 andre ting, du nævner, omkring det der med borgerservice der. Altså sidst jeg hørte borgerservice i Albertslund, det var fra en københavner for 14 dage siden, som havde mistet sit pas og MitID, og jeg skal komme efter dig. Og som ikke kunne få plads for tid i Københavns Kommune, så var han så tilfældigvis i Albertslund og gik op på borgerservice, og der blev det fikset i løbet af 10 minutter. Han var jo rigtig, rigtig tilfreds. Og jeg tror altså faktisk, det er så, at hvis man henvender sig på borgerservice, så løser de problemerne. Altså der er, altså
det handler også om at møde op og så snakke med borgerservice om, at de kan være behjælpelige. De er meget venlige. Og ellers så, altså, men alt andet lige, altså hvis du skal se positivt på det, altså jeg er med på, at vi skal løse problemerne i at forstå kommunen på byens borgere, på vores borgerservice der. Men altså, nu har der fra København, det er da fint, at hvis man er tilfældigvis i at forstå, når man står med problemer, så kan man godt få borgerservice, og de kan hjælpe med det. Og tilsvarende, hvis man er forstået i Næstved eller andre steder, så kan man også godt prøve på borgerservice og hjælpe med det. Så det tror jeg virkelig handler lidt om at få talt sammen om, hvad man kan gøre. I forhold til det, vi talte om på et tidspunkt, i forhold til politiet og politiets behandling af unge med anden etnisk baggrund og dyrebiler og så videre, det skal nok, altså det skal nok toppe med politiet her næste gang, jeg er sammen med politiledelsen på Københavns Vestegns Politi. Så ser vi, hvad der er der. Ja. Ikke? Og hvis det er sådan, at der er nogle konkrete eksempler, hvis vi har nogle konkrete eksempler, det er altid godt med konkrete eksempler, så kan vi så komme med dem. Fordi så kan vi så finde ud af, hvad skete der konkret i den. Altså jeg har et konkret eksempel, men det kan vi jo så tage, men det er ikke i Albertslund, det er så i København. Ja. Men det er jo så stadig politiet. Ja, det er bare en anden politiet. Ja, og det med biler, det er Albertslund, fordi der ved jeg, hvad kender den unge. Til sidst sagde jeg, hvilken er den bil, yes. Men det er vist oplevet, jeg gør. Nu er der en unge café, der sidder 3 unge mennesker derovre, som... Så lad os lige høre lidt mere fra dem. Den vil gerne lige tale, det sidste vil jeg jo gerne lige høre, inden I får lov til at slippe, det er... for det første, hvordan synes I, det har været? Det her. I var meget, ved jeg, da I læste brochuren, hvad er det for noget, og vi interesserer os også ikke for politik, men hvad synes I, der er spændende ved det? Altså, har det været, var det lige så skræmmende, som I havde tænkt, det var? Ja? Nej. Vil I komme igen, hvis det var, vi holdt noget lignende? Kunne I så ligesom også... Fordi unge mennesker, de kaster op ud og fortæller dig, hvad er det vigtigste problem. De unge mennesker skal tolke deres venner. De skal ikke bare sige stille. Det er meget, meget vigtigt for jer og jeres barn. Og så også de får lov til at komme til ord. Det er det. Men synes I, det er interessant? Er det noget, vi som nu, ligesom vi siger, nu vil vi arbejde videre med det her? Ja, det er interessant at se, hvad det Men vi kommer jo til at gøre det igen. Hvilken dag skal man ligge, og hvordan skal man invitere de her unge? Skal det være her i Rådhuset, eller skal man komme ud til dem, eller hvad tænker I? Vi vil jo gerne have sådan bare en åben dialog ligesom det her. Jeg tror, det er bedre, at det ikke ligger på en søndag så tidligt. For der er mange, der ikke kan komme op. Der er mange unge, der hellere vil sove derude af. Altså, du vil høre noget godt, som du vil have flere kager og så videre, fordi jeg vidste slet ikke, det var fordi jeg fik sådan det billede af det. Det var den eneste måde, jeg vidste. Og ellers vidste du det ikke, nej. Men det var, vi havde plakater på ungdomsskolen, ja. Og på nogle af de andre steder har det, men det er igen det der med at måske have endnu mere. Det har også ikke været nok, så. Ellers så selv det på søget. Selv det ud via de unge, ja. God idé. Ja, måske lægge den forskellige steder på institutionerne og skolerne måske. Nej, det er jo igen de unge, det er jo, fordi det var sådan lidt den, dem der går i 9. klasse for eksempel, eller dem der går i gymnasiet eller erhvervsskolen, det var dem vi snakker om. Så, men ikke så tidligt, Sten. Nej, jeg foreslog klokken 9, men det sagde det var helt godt. Ja, det var alt for tidligt. Så ikke en søndag og ikke klokken 11. Men altså, når det blev i dag, så var det også for at komme i gang. Ja. Ikke? Altså også for ligesom få startet det op og finde ud af, okay, hvad kommer der til at ske? Og så vi bliver også klogere på det her. Ja. Og måske skal vi finde et sted at holde det, hvor der er unge forvejen, altså hvor unge kommer, ikke? Velkommen på ungdomsskole. Det kunne måske være faktisk en ungdomsskole, det er et godt sted. Ja. Og det ligger også centralt, ungdomsskolen ligger midt i byen. Ja. Hvad siger I til det, hvis man holdt det ude på ungdomsskolen? Det var en god idé. Mm-hmm. Yes. Jamen, så er det det, vi gør. Skal vi prøve at satse på det? Ja. Og I må altså tage mere kage og mere cola. Der er jo en masse. Skal vi lige sige det op, så siger vi alle fra den her søndag? Sådan er det bare problemer. Vores unge, de ikke fortæller, hvad er deres emner, hvorfor de kommer på møde. For når jeg var ung,
Jeg var meget højere skriger og fortæller, hvad vores problemer er. Jeg håber, borgmester, du tager den der emner, du har. Jeg er meget glad for at høre fra dig, og også for Roxana. Vi skal have en møde først, og så vi laver en programmer, hvor vi kan gå op. Jeg fortæller dig, vi muslimer, på den opgiver.dk, vi har lavet sammen med Roxana, var også der. Vi har lavet et meningsmåling i Danmark, og også i Albertslund, hvor vi holder sammen med vores stæderne. Meget kraftigt frem, hvis der er et krig her, så vi er først, vi alle muslimerne, vi er sammen med jer. Så der er ingen to tunger, eller der er ikke nogen, vi bor i Danmark, og vi er ikke rigtig gode brugere. Men jeg håber, vores kvinder og vores børn er meget udsat i vores Vestegn. Jeg håber, du starter, og vi hjælper dig, og du kan hjælpe og finde ud af det for lovgivningen, og så vi kan klare vores bord helt ren i Albertslund. Og jeg er meget glad for, at du kom frem. Tak for det. Jeg synes, det var kloge ord at slutte af på her. Og jeg synes også, at vi har fået nogle gode runder, nogle gode diskussioner, og forhåbentlig fået plantet et frø til noget, som kan brede sig lidt. Ja, jeg synes også, jeg blev også klogere. blev रही और आखिर में मैं ये कहना चाहूँगी कि आज की जो हमारी मीटिंग थी ये यंगस्टर्स के साथ उनटम स्कूल के साथ तो बड़ी अच्छी रही है और हम जो इन्होंने जो इश्यूज खड़े किए हैं उस पर हम मजीद काम करेंगे और अगली दफ़ा फिर दोबारा से हम बुलाएंगे आप सबको दोबारा से तकलीफ देंगे इंशाल्लाह तो आप ज़रूर आएँ और सुने कि हम एल्बर्टस्टोन में ये किस तरीके से इस चीज़ को यूज़ के लिए हम क्या करेंगे और किस तरह हैंडल करेंगे। ये रुखसाना बेटा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप दोनों ज़बानें अच्छी बोलती हैं, आप अपने लॉग इवनिंग्स पे आके हमारे साथ जैसे लास्ट संडे आपने बात की बहुत खुशी हुई। मैं उस वक्त दूसरे रेडियो पे था और मेरी मजबूरी थी कि मैं लाइव नहीं आ सकता लेकिन सुन रहा था आपको और आप लोग आए खुसूसी तौर पे हमारी क्वीना को बाहर निकालें ताकि वो हमारी नस्लों को ठीक करे। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि हमारी औरतें यहाँ के मसले मसाइल को सुने समझें और फिर अब ये जो नए प्रोग्रामिंग्स हैं नए लॉ गिवनिंग्स हैं फॉर 1 जनवरी एंड 1 जूलाई ये हमारी औरतों के लिए बहुत ही बड़ा मसला है क्योंकि हमारी औरतें जो हैं वो मेरी बेटियां क्योंकि मैं सैयद हूँ मैं सबको अपनी बेटी समझता हूँ तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा मसला है और हम जो दिल से चाहते हैं कि बॉमिस्टर आप लोग सब मिलकर मदद करें ताकि आने वाले इलेक्शन जो हैं वो बड़े क्लियर और अच्छे हों। इंशाल्लाह इंशाल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया इंशाल्लाह। Allah Hafiz. Allah Hafiz. Skal vi sige farvel? Tak for i dag. Og I er altid velkommen til, at vi skal til møde, hvis der er noget, I diskuterer. Ja, bare de ringer, så vi kommer. Ja, det synes jeg er rigtig godt. Yes. Tak for det. Okay, Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz.